Jesper, når man laver sådan en valgkamp som det her, ja, så handler det om, at vi skal have noget opmærksomhed. Og vi skal ud over ramperne. Vi skal ud over ramperne, og nu laver vi det her show. Og en af de ting, der skal være med til at fange det er, at vi skal have en fed overskrift. Hvad tænker du, det her show, det skal hedde? Vi skal tænke stort. Men skulle det ikke bare hedde Thomas og Jesper i valgkamp? Ved du hvad, Jesper, jeg vil gerne vende den lidt om, fordi I sidder jo allerede i regeringen, som jeg kalder det lidt for sjov. Lad os kalde det Jesper og Thomas i valgkamp. Jeg vil gerne være først. Jeg hedder Jesper Kok, og jeg stiller op for Socialdemokraterne. Og det her, det er min 6. valgkamp. Mit navn er Thomas Bjørn Lytti. Jeg stiller op for Liberal Alliance, og dette er min første valgkamp. Jesper, jeg har jo glædet mig super meget til det her. Det er jo valgkamp. Og det er nu, det sker. Ja, og det, jeg glæder mig endnu mere til, det er, at jeg ved, at folk tænker derude, vi politikere, hvor vi må hade hinanden, når vi får hver vores parti. Men det er jo ikke tilfældet. Rigtig mange af os politikere kan jo faktisk rigtig godt lide hinanden til hverdag. Men nu er det jo valgkamp, så ved jeg ikke, om vi kan. Jo. Vi har jo kendt hinanden i mange år og snakket godt sammen. Ja. Så at vi nu er i valgkamp, det ændrer der jo ikke noget ved. Nej. Vi vil jo stadigvæk rigtig meget for vores lokalsamfund. Ja. Og det er jo det, vi også går til valg på. Og ja, og så har vi jo, altså mange af vores ting er vi faktisk meget enige om på tværs af partierne. Det er bare nogle gange vejen derhen, vi er lidt uenige om. Men Jesper, det jeg særligt har glædet mig til, det er, at du jo i mine øjne en erfaren rotte i vores gruppe her i forhold til valgkamp. Men stadigvæk, der er du jo en af de sådan lidt mere nytænkende i det. Det er 6 år, du har været med? Eller 6 valgkampperioder? 6 valgkampe, ja. Altså, min første valgkamp, det var i 2005. Og ja, jeg prøver bare på at være lidt anderledes, og måske heller ikke. Det har jo ikke altid været helt strategisk, men jeg synes jo også bare, at det skal være sjovt at være med. Så altså, jeg har jo lavet lidt anderledes kampagner. Det er også derfor, vi snakker så godt sammen. Altså. Ja, jeg tænkte det der lidt ud af boksen og det. Ja. Og den her podcast, eller det her show, vi faktisk laver nu, det handler meget mere om at komme med bag vores valgkamp, fordi det er jo faktisk Jesper og Thomas, der er i valgkamp, og vi kæmper jo lidt mod hinanden om de her gode stemmer derude, ja. Og om at komme ind. Og så er vi jo for 2 meget markante partier begge to. I sidder jo i den, undskyld mit udtryk, den siddende regering, hvor vi kommer udefra og skal være de nye drenge i klassen. Men vi skal jo sprede det her budskab, og vi bliver nødt til at lave det her læsebrev. Jamen, jeg tænker, at vi skal have skrevet et læsebrev, og så så vi kommer ud med vores budskaber. Men det kan vi jo vel starte på. Jamen, jeg bliver nødt til at lige drille dig lidt, Jesper. Har du overhovedet lavet nogle læsebrev i år? Fordi jeg er jo allerede oppe på 12. Ja, du har jo fået skrevet dem lidt i god tid. Ja. Men jeg har jo skrevet et her sidste uge. Ja, fedt. Så det kan du ikke drille mig med. Nej, det kan jeg ikke drille dig med. Nej. Men faktisk er det jo en af de ting, som garvede politikere glemmer lidt i hverdagen. Det der med at komme ud med budskaberne og de ting. Så det er jo fair nok at så stille spørgsmålet. Har du fået skrevet det der læsebrev? Fordi det der sker, det er, at når der er 3 uger til valget, så vil de alle sammen lige skrive læsebrev, og det er derfor, at man kun kan skrive 100 ord i Jyske Vestkysten og sådan noget, så det er da helt oplagt. Det er nu, at vi skal i gang og vise, hvad vi står for. Ja, men altså, vi ser tingene fra 2 forskellige vinkler, men det er jo det der med, at vi gerne vil vise vores energi, og at vi kan være kreative, og på den måde også skabe nogle nye resultater. Så ved, at vi nu her gerne vil vise lidt af vores valgkamp, det viser også, at vi vil ikke bare sidde i byrådet, men vi vil faktisk gerne gøre en forskel. Ja. Og vi har jo valgt at udfordre lidt hinanden. Ja. Vi kommer til at lave 5-6 shows med det her, hvor vi går i dybden med valgkamp. Og der har vi begge to også fået sådan en, og det er sådan en cliffhanger, der kommer ind. Vi begge to har en valgfri en, hvor vi inviterer den anden med ud, hvor vi skal se noget, eller gøre noget, eller opleve noget. Og så skal vi jo også mødes til Kulturnatten blandt andet, og der kommer vi også til at lave lidt sammen. Ja, så vi skal jo gerne sådan se lidt af hele vores valgkamp, og sådan lidt, at man ikke bare bliver valgt ved bare lige at sætte sit navn på en liste, men det kræver faktisk en masse arbejde. Men vi prøver også at vise, hvor sjovt det er. Ja.
fedt. Jeg glæder mig virkelig meget til at dykke ind i maskinrummet. Og samtidig til at blive udfordret en lille smule. Både af farven, men også af erfaringen. Fordi det kan jo kun gå hen og blive skægt. Og vi har jo altid en god snak om det. Så det er jo fedt det der med, at du giver nogle input til, hvordan du ser det, og så kommer jeg jo også og giver min vinkel på det. Og ofte så ender vi også nogle gange med at være et tredje sted, hvor vi finder et fælles grundlag for, hvad der sådan kan fungere i virkeligheden. Så jeg glæder mig virkelig til at få nogle gode snakke